Det er faktisk et lille stykke, hvor I faktisk godt kan synge med. Kunne det ikke være fedt? Du er i hvert fald klar. Ej, vi skal bare lige varme os op alle sammen i den her kulde her. Går sådan her. We holding on to me. Will you be holding on to me. Det kunne være fedt, hvis I kunne synge med på den. Traffic light.